Hej og velkommen til den her video. I dag spiller jeg noget Minecraft inde på en god server. Og så går vi lige tilbage i spawn. Ja, nu viser jeg rundt på serveren. Og den her video skal handle om, at jeg kan få YouTube rank. Det her er den rigtige spawn her, hvor der er lidt ild og rundt omkring. Og så går vi herind for at komme til den rigtige C-spawn. Og så her er der regler eller info. Og det der jail-tiderne, bare sådan der og der og der og der. Men, og som jail-tider, ja, det kan I sikkert se, okay, skriv pænt i chatten. Ja, det her er reglerne så. Og så er det bare de der regler og ham der skal lige smutte væk. Og så er det er reglerne det her. Alle de her regler her. Og så skal jeg bare sige, det her er alle de ulovlige ting her, som der står på skiltet her. Og så skal jeg vise jer shoppen. Træpik eller pickaxe og så videre her. Så hvis I skal sælge ting, så klikker I på kisten, og så putter I tingene dernede. Og husk, at sukkerrørene skal I lave om til sukker først, for I kan sælge det. Så sælger I det, og så kan I købe noget, og så kan I købe det, og så kan I købe egentlig et stykke træ, eller ja, træ for 50 kroner. Og så skal vi lige vise jer jail. Det her jail er, tror jeg i hvert fald. Og nu viser jeg lige det her casino her, som der kommer på et tidspunkt. Og så det her. Jeg tror, der skal være celler her. Han der skal lige smutte væk. Han er lidt irriterende. Au. Nå, men det er så, og så skal jeg lige vise jer nogle kits, som jeg har taget. Det er de her kits her, jeg viser nu. Det er det der Skotstad Kit Prison og Skotstad Kit Begynder. Og så skal jeg lige vise jer noget hurtigt. Det her ikke, det er vagtrummet, det her. Og så er det bøde, så er det den bøde I kan få, hvis I finder noget narko derinde. Og så er det der en vagt, eller tror jeg. Og så er der en anden random person der. Og så viser jeg lige min celle. Og det her er egentlig der hvor vi skal have noget vandmelon her. Så det er ikke sådan noget specielt. Og så viser jeg lige noget. Så skal jeg vise jer Black Marco. Det her er Black Marco hernede. Du kan se et brød for 400, et weed for 100, og det kan du ikke sælge, eller ja, det kan du ikke sælge, og så kan du købe ting deroppe. Wow, og nu er jeg lige død. Nå, så må vi, så egentlig, jeg håber I har set det. Og så nu skal vi lige herned til minen. Det er her, hvor du kan mine tingene, og den restarter om noget tid. Og så det her sukker ind i farmen. Så hvor du kan hugge det. Og så kan du få ting ud af, og så kan du få penge ud af det. Og så vil jeg bare sige egentlig velkommen til serveren. Og jeg håber I får det godt ind på serveren, hvis I starter med at spille den. Fordi den her video handlede jo bare om, at jeg skulle have YouTube rank, hvis jeg fik det. Og det her er alle de andre celler her, man kan få. Eller som man kan købe, i hvert fald. Og så det der en anden vagt, sådan der er der. Og så det der en... Jeg ved ikke helt, hvem det er, men han er sikkert noget, så hvor han kan flyve. Endnu en vagt, og så en inspektør, sådan der er rimelig, sådan der er nice. Som er rimelig psyko. Han er rimelig nice, kan jeg i hvert fald sige. Men, og så går jeg lige over og viser jer. Ja, det her. Og så viser jeg lige det her. Det er her. Det er minen. Altså, det er hele minen, altså. Okay, ham der er rimelig irriterende. Og så skal jeg vise jer noget. Nu skal jeg bare lige finde et stykke kul. Yeah. Så. Helt seriøst. Gå lige væk. Eller.
håbede jeg kunne sige. Men okay, så skal jeg vise jer noget. Så går vi over til spawn igen. Eller så går vi over til den der spawn. Den her spawn her. Og så skal jeg lige vise jer noget hernede i shoppen. Som I sikkert ved eller ikke ved. For de nye her. Og det her, så skal vi lige sælge det her hurtigt. Men vent, vi skal først lige lave det her op. Ja, så skal vi lige sælge det her selv. Og så skal jeg lige tilbage til min bag eller til min celle og lægge noget i. Så ja. Så jeg håber I får det godt herinde. Så ja, jeg tror snart jeg vil stoppe videoen her. Så ja. Hvis ham der ligger og smut. Som jeg ved ikke engang hvem han er, men jeg håber snart han kan smutte. Se, så kan vi tage sådan noget der og putte det der ned i. Så kan vi lige gå i spawn igen. Ja, jeg hader ham virkelig. Nå, men det var alt for den her video, synes jeg selv. Men jeg håber jeg får YouTube rank, og den her bliver lagt ud snart. Så ja. Hej hej.